Det er så mit liv i en nødskal. Aldrig det at få en skid. Jeg tror, jeg fik sagt i går, at jeg tænker meget, men det ved jeg ikke rigtigt, vi skal lægge så meget i. Jeg ved ikke, hvor... Så må vi prøve med mobile pay. Mobiltelefon kan jeg finde, men kortet det. Har jeg bare ikke nogen anelse om, hvor det er henne. Nå. Mobile pay it is. Og afsted det går igen. For fuck's sake, man. Så vil jeg godt sige, at det der kommunalvalg, det er rigtig fint. Men I er eddermage med nogle klaphatte til at pille de skilt ned, når I er færdige med det valg. Det virker sådan lidt som at skide de her kære... os. Et stykke. Skal vi så gå og rydde op efter jeres forbulede valgsnæsk? Nå, videre. Godmorgen! Kan du bare være på sammen? Ja, har du fået... Ej, det er godt, det er godt vi har Birgitte og mor. Ja. Jamen, så kan vi jo godt bare komme for sent. Skal vi gøre det så? Ja, det gør jeg ikke noget. Ja. Så gør vi det. Men det er da også takket være jer. Hvis jeg skulle stå og smøre madpakke, så var der gået 3 kvarter. Ja. Hvad er det der? På bordet der? Er det noget til dig? Ej, ved du hvad? Hvis du bare tager din taske, så skal jeg nok sørge for din magekasse. Tror du, vi kan få passet et æble? Nej, det kan vi ikke. Ej. Det kan vi vist ikke. Så skal vi sætte det her nu. Ja. Ja, ja.